Når man skal stille sin Atto i trolley-funktion, så skal man trykke først på den lille røde knap, skub håndtaget frem, tag det her håndtag, skub ind under den lille røde, der sidder en lås, og så den i trolley-funktion. Hvis man vil gerne have længere længde på rattet, kan man åbne låsen her, hive op og huske at låse igen, og så er den meget behageligere at køre med. Når man skal have den væk fra trolley-funktion, tilbage til 0 stilling, åbner man låsen, tager håndtaget ned, låser igen, trykker på den lille røde lås, flytter håndtaget og slår den sammen. Så er den i 0 stilling. Når din mobilscooter Atto skal deles i 2 dele, så trykker man først på den store røde centerknap, og så løsner man låsermekanismen her ved at tage fat på indersiden og løfte op og ud, løfte op og ud, og så er den lige til at skille ad i 2 dele. Og når den skal samles igen, gør man det den modsatte vej, sætter låsene hen til hinanden, trækker den op på, og husker at låse igen. Og så er den samlet.